Shrek er en trold, der bor i en sump. Han kan ikke stoppe sig, nogen fartbump. Han slår hårdt, så det gør ondt. Så pas nu på, at du ikke gør noget dumt. Fuck what, slår det vel, det er flot. Men den her sang er til Shrek, så fuck what, get wrecked. We'll be right back.